Kæft, seriøst, prøv lige fix. Han lå simpelthen hold i kæft. Ja. Jeg var sukket ud, bro. Altså, jeg ved ikke. Så man lader være at være fucking flabet. Det er ikke noget. Det er gerne fucking knægt fuld af energi. Det er fucking rigtigt. Udenfor, når det galt skoen, så en bag bliver flippet om til en min. Nu er han tæt pakket på en mission. Han vil gerne køre Mercedes-Benz, så han løb med nummer 9 som Benzema. Klik, attack og defense. Han byggede løs ligesom hundeller. Driver med en klip i bilen, han kom fra gode dage og en kold kælder. Står på sneen som Levin. Det er så meget, ikke? De mener, at Demon Kill har siddet med at gå i no-clip, og så taget IDP på. Sådan så flotter ned, og sådan så flotter tilbage, for så sige det til os. Lol. Jeg er en young G med de 5 gram, jeg har ny dame, hun er meget stram. Når vi ruller op, bliver du meget bang, uden at holde. Ung dreng med nogle ambitioner, zigzagger med 12 patroner. Kunder plante, vi har mange portioner, Call of Duty, vi har mange missioner. Svinger med sabler, som om jeg var Soto. Køben den sparker, når den er på auto. Skylder mig penge, vi snakkes tomorrow. Platter og plummer, du kender vores motto. Jeg er en young G med de 5 gram, jeg har ny dame. La mala er gangster. Ej, jeg klør mig gennem mon bigo fait. Bruger du aimbot eller hvad? Eller er du bare god til ramme? Hvad siger du? Er du aimbot eller er du god til ramme? Tu nous connais aucun carreau. Mala est gangster. Gang, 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 gang. Ils ne font que sonner, mais font dans le parking sonne. Ne font que sonner. Je pars votre son BDZ, je revois la white, elle est détaillée par blanc, rebelle, black.